Vi har været gjort klar til høsten, og nu vil jeg igen fortælle, hvordan vi gør, og vi starter i marken. For at fastlægge, hvornår vi kan høste det her dejlige Solaris-druer og også vores andre druer, så måler vi sukker og syre 2 gange om ugen fra midt august indtil vi høster druerne. Det er ret nemt at måle sukker i druer, og det gør vi med det her lille apparat, som hedder en refraktometer. Og her skal vi bare have en lille smule juice, som vi presser ud af drueklæser. Så kan vi måle her, hvad sukkerniveauet er, og så ved vi også, hvor det er potentielt alkohol hen allerede. Vores første høst i 2023 gjorde vi med hånden, og det var takket være frivillige mennesker, naboer, venner og familier. Det var meget hyggeligt, men dengang havde vi ikke så mange druer. Nu har vi næsten fuld udbytte på marken, så nu høster vi med høstmaskiner. Og det betyder, at vi er meget mere fleksibelt. Vi kan høste faktisk, når druerne er klar til at høste. Vi kan høste på færre dage, og så kan vi høste kun med at stå.